Hvad så? Lad nu være for helvede. I er bare irriterende. I tider jeg alt for meget. Virkelig meget. Ja, for helvede. Jeg skulle da blokere dig og T. Jeg gider da ikke snakke med sådan nogle taber som jeg. Gulu. Latte, hvor er du? Hvad? Det er Gurmøller, det er Gur. Undskyld. Ja. Jeg ser forkert. Det er ikke Gur. Ice cream. Nej, det skal I så ikke lige. Hvorfor skal jeg det? Jeg kan ikke synge. Nå, skal jeg synge en lille godnatsang for jer? Nå, små puste. Nej, ikke en skid, jeg skal. Jeg gider ikke synge for sådan nogle taber som jer. Plus jeg kan ikke synge, så det kan jeg komme ud på et. Nej, jeg skal lege. Det bliver over mit liv i hvert fald. Nej, godnat små venner.